Halløjsa YouTube, og velkommen til vores kanal. Lambda! Altså, serveren hedder Lambda, ikke? Men... Okay. Jeg hedder Morten. Ja, han hedder Morten. Ja, Isak i det røde. Og Morten i det gule. Og jeg er den blå. Så skal vi spille noget på en server, der hedder Lambda. Og vi har tænkt os at fordele det her ud over. Skal vi lige tage et kig rundt på banen? Ja, den er sådan lidt, ja. Det er godt. Vi skal spille, eller vi vil spille på den her server i sådan, og vise jer, hvad den går ud på, og nogle af banerne. Ja, og hvordan man kan klare banerne, selvom vi ikke klarer dem så godt. Ja, vi bliver mærket. Og de hemmelige ting ligger. Ja, vi spoiler ting for jer. Vi totalt afslører alt. Vi nakker alt det sjove. Men som I kan se, kan man gå nedenunder. Meget spændende, ikke? Ham med det gule skin hedder Lego 20. Nej, men vi skal spille på den her server. Og så har vi tænkt os at lave det her ud til en sådan, hvad kan man kalde det? En lille kanal. En lille kanal. Nej, men vi har tænkt os at lave det her ud over sådan en server checkout serie, ikke? Hvor vi kigger på en masse af sådan nogle custom games server, ikke sådan nogle survival server eller PvP server eller sådan noget Hunger Games og Warzone og det der, ikke? Nej, ikke Warzone, men alt sådan noget Hunger Games og survival games server har vi tænkt os at spille lidt på. Nå, men skal vi prøve at spille en bane? Ja, det kan vi godt. Ja. Og så har vi tænkt os, jeg kom på rødt hold. Jeg kom på blåt. Okay, fedt. Hvad er du på? Jeg er på blåt. Okay, fint nok. Okay, og så ja, vi spiller den her, der hedder, jeg har så glemt, hvad den hedder. Jeg tror, den hedder eller noget Stony Creek, eller Creek Cave, eller sådan noget, ikke? Men, og det her, det er så vores YouTube-kanal. Den har ikke rigtig fået et navn endnu, fordi det er ligesom første gang. Ja, det er første gang, og så er vi sådan... Men I kan sagtens sende os et navn, hvad den skal hedde. Ja, I kan give os en idé til, hvad den hedder. Indtil videre, så jamen, vi har ikke rigtig fået et navn endnu. Og vi kan godt tåle kritik. Ja. Det kan han i hvert fald. Ja, han kan. Ja, han må gerne få masser af kritik, ikke også? Men lad være med at skrive noget bandeord. Det gider jeg at sige. Ikke skrive sådan noget rigtig ond kritik. Altså sådan ond. Ikke skrive onde ting. Det kan du ikke sige. Hvis du siger, ikke skrive onde ting, så får vi jo vild ond kritik. Ja, ignorer lige det, de sagde. Ja, bare ignorer det. Ja, ignorer det, jeg sagde. Jeg så, du lige blev nakket. Fuck, de er mange. Jeg kan se Isak. Ja. Nej, shit. Nej, Isak. Jeg kan ikke se dig. Der, det er dig. Det er fandme dig, det der. Det er fandme dig. Skriv over kanten, de det er dig. Ja, det er unfair, det her. Det er unfair. Ja. Nej. Yes, jeg Nej. Det var sjovt. Nej, det var... Og nu er Walter sådan lidt ved bossen her i videoen. Ja, det er ligesom ham, der styrer. Det er ham, der styrer videoen. Det er Walter, der styrer alt. Jamen, det er han er... He's do it like a boss. Au, nu bliver dræbt af en... hvad sker der? Sådan der. Okay, sådan. Er det... Nej, det er ikke. Okay, vi er allerede over. Ja, så pauser vi lige optagelsen. Og så ses vi igen, okay? Ja. Og vi er tilbage. Ja, på andet afsnit af Lambda. Ja, det er så ikke andet afsnit, det er bare... Vi har lige holdt en lille pause, hvor vi lige skulle ud og ordne noget. Jeg skulle i hvert fald lige ordne noget. Hurtigt. Og så nu er vi tilbage på... Så nu er vi tilbage på Hydrolock. Det er en af vores yndlingsbaner, ved jeg. Ja, der er vildt seje ting i kisterne i hvert fald. Ja, der er fede ting at finde. En masse hemmelige kister rundt omkring. Ja. Som vi ikke kender til. Det er løgn. Nå, og så bare det der. Der er pænt meget krig på den her bane. Ja, det er stort set alt, der bare krig. Alt er bare terror. Og der er masser af gode buer og rustninger og masser af sten, man kan bruge. Jeg skal lige kigge, hvad der er i chestesne her. Ja, men skal vi begynde? Ja. Let's go. Jeg kom på blåt. Jeg kom på rødt. Jeg kommer på blåt. Så er jeg lige bagved dig. Fedt. Hvorfor er det altid mig, der kommer alene? Fordi du er alene. Det er skæbnen. Det var god. Det var god. Ved du, YouTube-folk, hvis I gerne vil høre lidt mere fra mig,
Så skal I i hvert Så fald det ikke bare- gå ind på den her kanal, fordi lige om lidt, så bliver han udelukket for den her kanal. Nej, okay. Du. Jeg døde ikke. Sådan, Morten. Ja, det er morgentid. Nej, men Ja, jeg ved godt Men jeg er YouTube-seer, hvis I har et godt bud. til vores navn. Altså, jeg tror til at starte med, så vil vi egentlig bare kalde den et eller andet underligt navn. Dansk Minecraft shit, eller sådan noget, ikke? ja, det er nu. Dansk Minecraft server. Isak er en lort, men ej, okay. Ej. Men, Okay, ikke sådan der, vel? det ved jeg sgu godt. Okay, Isak faldt ud over verden. Fedt nok. Skal den hedde det? Det er så Nej, jeg faldt ud over verden. Jeg fell off the world. Isak fell off the world. Isak blev ownet af en nørd. Fedt, og det var ventet. Okay, tilbage til virkeligheden. Ja. Ja. Jeg er den meget voksne her. Nørd. Okay, det der Au, passer fuck ham, fuck ham! Der var en, der skød mig ud over næsten. Hallo, jeg er på dit hold, din idiot. Ja. Hvad undskyld? Seriøst. Jeg hørte ikke efter, hvad du sagde. Nej, jeg snakker bare til en af den, der var på mit hold. Jeg sidder fast. Jeg Isak, hvor er fast. Hvad? Yay! Men, Red team. Yay, vi fører. Den her server. Nej, vel? Nej, helt seriøst. Ja, okay. Jeg var lige på en flame, dude. Okay, alle sammen. Det er så den her bane, ja, den plejer at være virkelig kort. Den plejer aldrig at være en specielt lang bane, det her. Nej, men den er sjov. Det er sjovt, der var de der baner, hvor du kan Den plejer at være sjovere. Ja. Men det var den bare ikke. Nej. Okay, der var lidt godt. Men Og det okay, er kendt om, men man vi ses om lidt, okay? På næste bane. Hej. Hallo, så YouTube igen. Hallo, så... Og vi spiller en ny bane, der er vist... Den kan godt pleje at tage lidt længere tid. Ja, den plejer at tage pænt lang tid. Mm. det er et af de hemmelige rum. Ja, det er det hemmelige rum, som jeg hader. Så en, der prøver at dræbe mig en gang der. Der er altid en, der prøver at dræbe dig. Nej, men helt seriøst. Jeg skulle lave mig en rustning, ikke? Og så var prøven at fjerne blokken efter bag mig. Nedenunder mig, hedder det. Altså, YouTube-seer. jeg er inde på, jeg er på blåt hold. Okay. Jeg er på... Godt hold. Hvad så? Naha. Ja, fedt nok. Det er lidt mærkeligt, når der er altid, altså... Morten? Hvor Jeg kom på, rødt hold. Ja, det er underligt. Jeg vil snart gerne være sammen med nogen. Jeg var skudt på. Hvorfor kan jeg ikke? Oh yeah. Sådan der. Ej, Valle, har du taget alt? Ja. Ej, hvad fanden? Der er en der prøver at smadre sig ned. Ej, vil du have nogen, Morten? Ja, klart. Okay, kom. Lige herover, så der ikke er nogen, der tager det. Jeg skal lige først... Jeg laver lige en crafting bench, okay? Yep. Men YouTube-seer, jeg synes virkelig, I skulle prøve at gå ind på den her server. Den er ret god. Måske kunne lige sende IP'en. Ja, vi skriver IP'en ned i description. Selvom jeg er den eneste, der ved, hvad det er. Men... Nej, du ved det. Okay. Yes, de ved godt, hvad det er, ikke? Yep. Han undervurderer os bare lidt en gang imellem. Sådan er jeg. Nej. Det er jeg ikke. Jo, det er du. Synes du seriøst det? Nej, Tak. bare sjovt at sige. Ja. Vi skal ikke høre om jeres psykiske problemer. Okay. Jeg skal lige... Nå, men jeg går i kamp nu. Er du ikke i kamp endnu? Nej, jeg har lige været med at hente alle mulige potions. Og længe. Ja, jeg er i kamp. Ja, det ved jeg.
Nu handler det heller ikke om dig. Nej, det gør det ikke. Det synes jeg. Ej, okay. For det handler om mig. Det er så det ikke gør. Hvad? Er du et forsvarer, Isak? Ja, jeg er i forsvar. Helt seriøst. Jeg er med til at skyde folk. Det er nemt. Jeg er med til at sætte lava til folk. endelig. Hvis jeg kan komme... Hey Morten. Lava! Lag strike. Jeg undskylder meget igen. Doktor. Jeg undskylder Ej. igen. Prøv lige, jeg pauser lige. Men vi skulle også anmelde, eller... Nej, okay. Vi når ikke rigtig så meget mere i dag. Fordi... Ja, what? Okay. Vi når ikke så meget mere i dag. Fordi ellers så begynder det at blive for lang tid. Og ja. Vi ses en anden gang, okay? Og helst Den Hej. ting.